Der er omkamp i FA-Cupen mellem West Ham og Liverpool. Spillede jo 0-0 i den omvendte kamp. Han er altså i hvert fald i første møde, da de var i Liverpool, så får West Ham nu fordel af hjemmebane, og skal se, om de kan spille sig videre i FA-Cup-turneringen. Mikkel, kan de så det? Det tror jeg godt, de kan. Liverpool kommer til at stille med rigtig mange reserver igen, som de har gjort i FA-Cupen. Det er fjerde prioritet for Liverpool, og West Ham stillede rigtig stærkt op. Selvom Liverpool var det bedste hold i den ikke omvendte kamp, men den første kamp, så tror jeg, de får rigtig. Så får de ørerne i maskinen her på West Ham stadion. Det er vigtigt for West Ham. De lægger lun til i tabellen. De kan sagtens gå ud og gå efter en pokal. Det tror jeg, de gør i de her tider, hvor de får nyt stadion næste sæson, og en klub er i udvikling. Så det er glæben med en pokal i skabet, så West Ham sejrer. Jeg har også ladet mig friste af det her pæne odds på, at West Ham de gør tingene færdigt på hjemmebane. Der har de gjort det rigtig godt i ligaen, som du siger. Hov, Liverpool har masser af prioriteter, både i Europa og i andre turneringer. Yes, og Hammers er jo også favoritter. Et fint odds, 2,25 på et-tallet. Jeg var i grunden lidt fristet af at gå efter en straffesparkskonkurrence mere, for det tror jeg rent faktisk er det absolut højeste, som Liverpool de kan håbe på her. Så jeg tager min sædvanlige kattelem, fordi hvis jeg får den straffesparkskonkurrence, så får jeg mit indskud retur. Jeg spiller West Ham mod et draw no bet. Sådan, altså West Ham har vi gjort til favoritterne, og Liverpool er på besøg i FA-Cupens omkamp.